stor glæde at kunne byde Henrik Wivel, Dr. Wivel, velkommen. Tak. Du er højaktuel med denne bog om LRA. Det glasklare hjerte, som udkom her i foråret. Og du har været så venlig at sige ja til at komme, og med udgangspunkt i de her 13 værker, som kommer på vores næste traditionelle auktion, og fortælle om LRA, hvem han var som kunstner, som menneske. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skal lige have en kort intro til ham. Du bruger begrebet gyllepunk. Prøv at sætte nogle ord på, hvorfor du gør det. Det gør jeg, fordi han i sin ungdom, da han kom til København, han kommer jo fra landsbyen Ring i Sydsjælland, syd for Næstved. En lille landsby, hvor han er tømmersøn og har arbejdet sin fars værksted og blevet uddannet håndværksmaler. Så tager han til København for at blive kunstmaler, fordi hans ambitioner er store med maleriet. Og så da han kommer herind, så giver han sig til at male, fordi han også er socialist, fritænker i tidens ånd, giver han sig til at male sociale motiver, både her i byen og ude på landet. Arbejdende mennesker, børn, der arbejder. Og det gør han skånselsløst og direkte på. Og det gjorde, at kritikken kaldte ham for hestelighedens apostel, og hans malerier for en slags hestelighedens æstetik. Og det er derfor, jeg bruger, han var den tids punker, også i den måde tilgang, han havde til maleriet, at han gik meget direkte på. Han sprang ligesom alle skitserne og tegneøvelserne over og malede direkte på lærredet og tegnede på lærredet. Og brugte også penslerne meget avantgardistisk ved at lade dem tørre ind, så han kunne kratte i malingen og billederne fik den der tekstur. Ja, her med den opkørte vej, du kan virkelig se mudderet. Mudderet, det opkørte. Og det er typisk for Rings tidlige billeder, at de alle sammen i de her brune, gråbrune toner. Det er søle, det er efterår, og folk står i landsbyerne og synger direkte nærmest ned i mudderet og ned i jorden. Og her i København maler han i Frihavn, de nye frihavnsarealer, børn, der sanker brænde og maler sociale motiver. Som ingen anden gjorde i tiden på den måde. Ikke så blev det sentimentaliseret, altså brødrene Henningsen sat ud, den der lige så står hun og græder og sådan noget går Ring ikke. Han bruger ikke den der billige trick, så han går direkte skånselsløst på virkeligheden. Og der ligger også punken, kan man sige. Og back to basics, altså ned til det simple instrumentering, så at sige, også i forhold til maleriet. Men også rent formelt, altså hans formelle greb er jo også meget avantgarde. Jeg tænker på den måde, han bruger fladen på, og perspektivet, dobbeltheden og sådan noget. Men det kommer vi måske også nærmere ind på, hvis vi kaster os over nogle af malerierne. Jeg vil gerne, altså han er jo kendt for sine landskaber, skildrer dem i årstiderne. Alle årstiderne, familien skildrer han. Vi har desværre ingen familiebilleder med, men også interiørerne fra bondebefolkningen, kan man vel landbefolkningen og værkstedet. Han er meget optaget af teknik og håndarbejde, altså håndværk i det hele taget. Drejeren ved sin bænk, guldsmeden, sin kone siger ved væven og så videre. Alt, der arbejder med ting, er han også intenst optaget af håndens arbejde. Jeg vil gerne starte med det her interiør. Det er det eneste interiør, vi har med. Resten, det er landskaber. Der sidder faktisk også en, der arbejder, en kvinde, der sidder med sit håndværk. Det er fra 1891, og det hedder Den strikkende krone fra Lille Næstved. Gider du sætte nogle ord på, hvad det er, vi ser? Ja, det kan jeg godt. Altså, Ring, han har jo et totalt fokus i sine billeder. De er helt fyldt, og man ser alting lige tydeligt. Hvis man skal sammenligne sig med hans gode ven og åndsbeslægtede Hammershøi, så gør han jo præcis det modsatte Ring. Han dræner sine interiører, stiliserer dem, gør dem fuldstændig rene. Ring overfylder dem. Der er alt inde i det her billede. Der er skab, der er ting på væggen, der er blomster i vinduet, der er sprossede ruder, der er en stol på vejen. Ud i hjørnerne, han kommer helt vejen ud er det fyldt. Altså sådan en fænomenologi af genstande her i hans billedfelt, som gør dem meget, kan man sige, urolige i hans billeder. De også har de her skæve vinkler, diagonalerne, intet er lige, alt er en lille smule forskudt og skævt. Og det gør jo billederne mægtigt sjove at gå på opdagelse i, fordi man ser så utrolig mange ting, og man ser hele tiden noget nyt. Og her har man så en virkelighed udenfor, hvor den så spejler sig ind igen, fordi der er fag vinduer på den anden side af gaden, hvor lyset spejler sig. Så en slags dobbelteksponering, eller to slags ruder oven i hinanden, der danner et sjovt mønster, som så
Men det bliver også et meget klaustrofobisk rum, ikke? Altså, hun er jo presset helt op i hjørnet, og så det der med vinduet, du kigger ikke ud i landskabet, du kigger over et andet rum. Så det bliver sådan ja, en kasse i en kasse. Men jeg tænker jo også på, eller jeg tror faktisk, du selv nævner det i din bog, med Hammershøi, den her dobbelteksponering, som han foregriber faktisk et værk af Hammershøi. Ja, Hammershøi maler jo billedet cirka 10 år senere på Strandgade 30 på Christianshavn, hvor han boede, hvor der var en svabegang ude på hans stue, hvor han også får det her spil med 2 lag ruder. Og det har Ring jo også her i det her billede. Så man kan jo godt se, at de er beslægtede. Og Ring er jo på sin egen måde en lige så stor æstetiker som Hammershøi. Det skal man jo hele tiden huske at betone. Prøv at se, hvor smukt det her billede er. De blå toner går igennem hele maleriet, og så det gule udenfor. Gult og blåt. Svensk farver, kan man sige. Og så det violette i stålsædet. Han er en enestående stor kolorist i dansk kunst. Eller Ring sætter aldrig en farve forkert. Uanset hvor hæsligt nogen kan synes motiverne er, at de er altid æstetiske samtidig. Det pudsige er, at det nævner du også i din bog, altså han kender jo Anna Ancher, og hun har faktisk lavet i 1891 samme år Solskin i den blå stue. Ja, det er jo en af hendes mest elskede og kendte billeder fra Skagen med Allan Helger, der sidder med sit gule hår. Og præcis, og solen, der vælter ind af vinduet. Ja. Det samme, altså opbygningsmæssigt minder de faktisk meget om utrolig meget i kompositionen. Og den gule og den blå. Og så den almueblå farve, som Anna Ancher jo også bruger i rigtig mange af sine billeder, som hos Ring også bliver en himmelblå. Og jo næsten en metafysisk farve hos begge kunstnere. Lad os gå videre til et andet værk, et lidt senere, vi bevæger os op i tiden. Det er fra 1897, og det er fra Karrebæksminde, hvor han bor der sammen med Side. Det her er helt vidunderligt. Helt vidunderligt. Det er jo noget af det, publikum elsker Ring for i dag. Det er hans landskaber, fordi han har malet den danske natur, som ingen anden har gjort. De er på den ene gang fuldstændig realistiske og akkurate, så den sætter ud i Danmark. Og samtidig har de en poesi over sig, en sjælfuldhed, en sjælslighed, kan man også sige. Man kan kalde dem sjælelandskaber. De spejler også selv, sådan som poesi du gør det. Det ydre bliver også til noget indre hos Ring. Og det er så fint skildret, det er kanalen ind til Karrebæk Fjord og Karrebæksminde. Han har malet udmundingen af kanalen ind i fjorden, så ligger Næstved ind i det fjerne. Og det er jo gråværsbillede, det er et sommerbillede, men sådan nogle sommerdage kender vi jo godt med let støvregn og grå toner. Den kender vi jo fra Danmark. Men samtidig så har Ring den forestilling om, at luften er altid lysere end alt andet. Og man kan få et billede til at lyse indenfra ved bare at skildre atmosfæren. Og så for at lægge et ekstra sommerlys ind, har han mælkebøtternes frøparasoller, som danner nogle små lyskærlekæder her på brinken midt i græsserne og noget engelsk græs her. Det er så fint den måde, han får brinken til at lyse ved hjælp af planterne. Og vi har diagonalen igen. Ja. Vi har den planparallelle horisont, og så den her landtanke, der det er meget sådan dramatisk. Der skyder sig ind. Ja. Og så er det jo vandvejen. Vandvejen, og perspektivet i billedet, som jo aldrig er lige hos Ring. Det er til at leve lidt skævt, ikke? Og som du påpeger, diagonalen og så det planparallelle. Som han laver nogle spændinger og dynamik i billederne. Altså Ring på mange måder meget vital maler, en dynamisk maler, og betjener sig af moderne billedsprog. Han var så mange andre kunstnere i tiden optaget af fotografiet, og brugte fotografiet aktivt, og brugte de fotografiske besteringer, Hammershøi, Paul Fischer, Christian Krohg, og brugte fotografiets æstetik rent malerisk. I 1897 maler han også det her. Det er et af hans hovedværk. Side i Havedøren. Jeg trækker det frem, fordi han er nygift. Ja, han er gift året før. Han er nygift og nyforelsket. Og det er det store gennembrud i hans liv til andet end sig selv, kan man sige. Altså når man er alene, så bliver man kastet tilbage på sig selv. Her er der et andet menneske, der bekræfter hans blik, eller ligesom ser ham. Og han får fornyet ikke alene sit liv og sin eksistens, men også sit maleriske sprog. Og begynder jo også at male i lysere, klare farver. Rosa farver, feminine farver også.
Han finder kærligheden, og det bliver genkendt, men han har jo haft den før med en kvinde, Johanne Wilde. Ja, som var gift med hans bedste ven. Så det var jo sådan en menage à trois, som ikke rigtig var så god. Men han har skrevet nogle meget passionerede breve til hende, som er gemt. Og nu har han siret og har fundet kærligheden, så han er et rigtig godt sted i sit liv. Han er et godt sted i sit liv, hvor han maler de her billeder. Og han har jo også malet et billede af Sigrid, der puster til med et frøpar, så er et meget berømt billede, som hænger på Nationalgalleriet i Oslo. Ja, netop med det samme frøpar, så lysende frøpar, som jo også, kan man sige, er et frugtbarhedssymbol. Man spreder frøen ud i landskabet. Og det er lige før, eller nogle år før, at de selv begynder at få børneskab. Noget af det, han var eminent til, det beskriver du også i din bog, det er snelandskab. Ja, snening. Vi har, det her det er så et af de sene værker på auktionen 1929, eller rent dør i 33. Ja. Så det er kun 4 år før. Ja. Sigrid dør i 23, 10 år inden. Ja. Så det her, det er hans kunstneriske efterår, kan man sige. Ja. Men du har en meget, meget smuk beskrivelse af maleriet i din bog. Jo, tak. Også den måde, han kan skildre sne på. Men prøv at fortælle. Altså, for mig er der ingen andre i dansk kunst, der kan skildre sne på samme måde som ren. Altså, det er sne, som det er. Det er stampet sne, det er sne med spor i, det er sne, der er skovlet op. Det er sne, som den ser ud, den er uren. Mens en lang række af hans samtidige kunstner, Peter Mønsted, Brændekilde, som var hans ven, de maler pudersne. Den er altid hvid, det ligner påskår til jul. Sådan gør det ikke på strengt. Det er realistisk. Det er kantet sne. Det er kantet sne, og den har den samme kantighed, som der jo er i hans motiver. Og så er det med rent, du siger, det er fra hans livs efterår, men han blev ved med at bevare sit farvesyn og sin klarhed i måden at se landskabet og konturen i landskabet på. Og så har han jo det her fotografiske, næsten filmiske blik i sine billeder, at han trækker noget med uden for billedet ind i billedet. Off-camera kalder man det filmsproget. Noget kommer ind, som i virkeligheden er udenfor. Og det ser man i de her telegraf. For i princippet skal vi forestille os en pæl, der står her. Ja, der står en pæl her, som de er festet til. Men hos Ring går de jo lige op i ingenting, eller lige op i himlen. En slags tentakler eller tråde, der rækker op i det metafysiske. Ja, så du ser dem både som både noget perspektivisk, der rækker ind og fortsætter ind i dybden, men det er også noget, der går parallelt og op i himlen, kan man sige, på en samme tid. Og som jo har et fæste, som vi ikke kan se. Og det er et trick, som Brink bruger i rigtig mange af sine billeder til at skabe en dynamik i dem, og igen en diagonal, og også noget hemmelighedsfuldt, noget mystisk. Hvad er det for en kommunikation, der foregår i de tråde? Han var optaget af moderne teknik, og det, man kan kommunikere på en anden måde, end man havde kunnet tidligere. Og samtidig var han jo ikke upåvirket af sin samtidskunst, som han fulgte med i. Så man kan også se kubiske elementer. Braque, Picasso i Paris var brugt igennem med kubismen herhjemme. Veje, Isaacson, den tids kunstner, arbejdede med kubiske flader og flade sammenstød. Det gør rent faktisk også i sine scener. Ja, han har nærmest nogle byggeklodser, som er sådan, og det er også noget lidt collage-agtigt over. Meget collage-agtigt. Det er virkelig et collage-agtigt maler. Og han har det meget tidligt. Han foregriber i virkeligheden, kan man sige. Altså, han foregriber kubismen og collagen i sin måde at male på. Men det er også, som du er inde på, at han er en meget avantgarde-kunstner på mange punkter. Helt fra den tidlige start med hæsligheden og det skånselsløse og sociale blik, og så det fotografiske, og så det kubiske element. Samtidig med, at det er en virkelighed, som vi kan genkende og se, sådan som det ser ud. Han er jo meget også en kunstner, hvor vi siger, sådan er Danmark, når man ser rent billeder. Det er den danske natur, det er det danske landskab, det er gammellivet i Danmark, bondehuse med stråtag, og så samtidig med det her, modernitet ind i. Nationalromantisk. Overhovedet ikke. Han er meget usentimental kunstner, meget direkte på. Og det er derfor, man bliver ved med at blive berørt. Man kan se på hans malerier, der bliver ved med at ske ting. Ikke bare opdage små ting, men hele stemningen. Altså, man bliver ved, de vokser på en. Altså, de vokser på en, og folk elsker dem, fordi man kan finde så mange
elementer i dem, og de er også samtidig er lidt mystiske og hemmelighedsfulde. I har et parti for Enø, hvor han med Karrebæksminde, hvor han jo også boede, og var mange somre. Hvem kunne finde på at male sten som ringmaler sten? Altså også de sten er mærkelige, amorfe, dyriske, underlige, og har sin egen særlige udstråling. Og vandfladen er ikke rent, der er blæk derude og garn. Igen det her, det står og ulmer med noget, vi ikke rigtig kan forstå. Og det er den blanding af ekstrem realisme og noget, der rækker ud over det realistiske mod som gør, at man bliver det mystiske, at de står og ulmer for en og for blikket, og man bliver aldrig rigtig færdig med det. Hvordan er det med LR-ring og udlandet i dag? Ja, der er voksende international interesse for ring. National Gallery i London har købt et vinterbillede, det er snart mange år siden, og et par amerikanske museer har købt ringbilleder de senere år. Rigtig gode ting. Og der er en stor amerikansk privatsamling, som også rummer flere billeder af ring. Og i Skandinavien har Nationalmuseet i Stockholm, jeg tror 8 billeder, flere af hans hovedværker, og har haft interesse og køber stadigvæk ringbilleder til at supplere deres samling. Og Nationalgalleriet i Oslo har også hovedværker af ring. Så der er sådan en stigende international interesse for ham. Fordi det på den ene side ligner kunst fra en samtid, men på den anden side er det så originalt, som det er. Han ser med et andet blik end sin samtidskunstnere. Ikke bare det fotografiske, men hele det her ukonventionelle, den skæve tilgang, han har til sit maleri. Jeg tror, den fascinerer ud over landegrænser. Ja, det kan man jo se, det gør. Og hans hovedværk, Sommerdal og Roskilde, som man kanonisere, det er jo næsten konstant på udstillinger i udlandet. Der er ikke malet et landskabsbillede, der ligner det europæiske kunst. Så der er ikke nogen kunstnere i udlandet, som man kan sige, laver noget af det samme som Ring på hans samtid? Der er mange i hans samtid, der laver det samme, som også har de sociale motiver for både land og by. Og der er mange, han bliver sammenlignet med Bastien Lepage i Frankrig, Raphael i Frankrig, Millet, den store franske realist, Axel Gallen Kallela i Finland. Der er flere, også russiske kunstnere, som han bliver sammenlignet med, og man kan sammenligne med. Men de har ikke rent underlighed eller skævhed. De er alligevel en lille smule mere konventionelle, selv når de forsøger at være avantgarde-agtige end Ring er. Han har sin helt egen motiviske skævhed i sine billeder om mærkværdighed. Lad det være det sidste ord. Tusind tak, fordi du kom.